I sidste uge, der lavede jeg også sådan en video, der handlede lidt om, hvad det var, at vi har fået vores efterårsferie til at gå med herhjemme. Og i den forbindelse, der lovede jeg også, at jeg vil lave en video, der handlede lidt om, hvordan jeg ligesom transformerer en almindelig basisopskrift om til sådan en improviseret ny opskrift, hvor jeg strikker et helt andet mønster. Og som basis til den her, så har jeg brugt mit tog-op-sokke-kompendie. Der har jeg brugt opskriften derfra, og alligevel ikke helt, fordi at når man skifter om fra glatstrik til jacquard, som jeg har gjort her, så er der et par ting, som det er, at der er nødvendigt at tage højde for, og det vil jeg komme ind på i den her video her, sådan så du også super let lige kan freestyle et par jacquard-sokker inden oktober slut. Jeg har brugt min helt almindelige tog-op-opskrift, som jeg har med i mit tog-op-kursus. Og i det kursus, der er der tre forskellige måder at strikke hæl på, sådan så du får tre forskellige måder. Og den ene af hælene, det er sådan en timeglashæl med en lille smule kile på her. Og den anden hæl, det er jo altså så den her sweet tomato hæl, som jeg har brugt her. Og den tredje hæl, det er en helt almindelig timeglashæl, altså en hæl man til den her, men uden, hvad hedder det, kilen, så sådan en hæl, der bare lige er vendt hen over stykket her. Når det så kommer til, at jeg har strikket sådan en helt almindelig basissokker, det er en opskrift, jeg kender godt, og det er uanset, om du strikker op fra eller nedefra, så er det jo bare det der med, at du tager udgangspunkt i en opskrift, som du kender rigtig godt, og den passer godt på din fod. Sådan der. Den passer perfekt på foden og så videre. Og nu vil du gerne strikke jacquard, så er der altså lige en lille ting, du skal være opmærksom på. For prøv at se her. I den her sok her, der er der altså giga meget elastik. Når du strikker jacquard, så er der ikke giga meget elastik længere. Så der forsvinder en del af elasticiteten. Derfor så må der sgu flere masker til på foden. Så det du gør, det er, at du er nødt til at strikke en lille strikkeprøve. Eller bare, strikker travle op senere, hvis det er, at du tænker, at det er for meget. Det jeg har gjort her til mine, det er, at jeg har strikket tåen her. Helt almindeligt, ligesom jeg har strikket den anden tå. Og så har jeg lige ladet den være lidt længere, for jeg ville gerne have, at den gik op forbi min lille tå. Og der har jeg prøvet den på undervejs. Og der har jeg bare taget de masker, som jeg skal bruge ifølge opskriften. Når jeg så når til at strikke jacquard, fordi jeg ved, det er mere fast, så har jeg lagt 8 masker til i forhold til denne her opskrift her. Og det er jo en opskrift, jeg strikker på pind 2,5, fordi det er strømper på tynde pinde i tynd strømpegarn. Så lagde jeg 8 masker til, og det passede lige perfekt med det her mønster her, jeg skulle strikke. Hvis jeg nu skulle strikke et andet mønster, så kunne det være, at det havde været 9 masker, der havde passet bedre, eller 7 eller et eller andet. Og det jeg så har gjort, det er hen over foden her, der har jeg strikket mit mønster. Det er sådan et helt simpelt mønster, jeg bare lige har tegnet i hånden. Og noget af det, der er rigtig vigtigt, når man tegner mønstre til sokker, jacquardmønstre især, det er, at mønstret er småmønstret, sådan så at hvis jeg skulle lave den her sok her, lad os sige, at jeg skulle lave den i flere størrelser. Nu er den bare til mig selv, så det skal jeg nok ikke. Men hvis jeg skulle lave den i flere størrelser, så skulle den jo kunne gradueres op eller ned. Så det vil sige sig, at sådan en mønsterrapport her, hvad fylder den? Og kan det tåle at være en halv mønsterrapport? Eller kan jeg gøre noget andet? Så derfor så er den blevet sådan småmønstret. Og det giver også en lidt bedre elasticitet, at det er småmønstret, end det er stormønstret. Fordi så vil du ikke komme ud i, at dine flotteringer her på vrangsiden, at de er for lange. Fordi det er du ikke interesseret i på sokker. Noget andet, jeg har gjort, og det er super, super godt på sokker, det er, at jeg har strikket striber på hele fodens bund, og jeg har strikket med den lilla som dominans. Det kan du se, fordi den lilla den popper frem, og den hvide, den ligger sig ligesom lidt bagved. Og med dominans, der mener jeg jo, måden jeg holder garnet på, det skal jeg nok lige vise lidt senere, men det ved du jo helt sikkert, hvis du er gået ind og set den her video her om at freestyle et par jacquard-sokker ud fra en gammel opskrift. Men det har jeg så gjort. Strikke striber herunder for at give mere slidstyrke, for det gør det nemlig, og så er det også rart at gå på. Altså sådan et mønsterstrik. Ikke at, jeg har ikke prøvet, at det er underligt at gå på, men det er der nogen, der synes, det godt kan være, hvis man er lidt ekstra følsom under foden. Men det er også en nem måde ligesom at få det hele til at gå op på. Hvis det nu var, at mønstret ikke helt gik op, så kunne jeg godt finde på at lade den ene maske her fra mønstret gå om på foden.
altså på bunden af foden, og så bare strikke striber under foden for at få det til at gå op. 5 omgange før, eller cirka der, hvor der jeg er nået til et sted i mønster, hvor det giver god mening at stoppe en centimeter, før jeg normalt ville strikke hal, der går jeg i gang med at strikke glat strik. Og der tager jeg igen ind, så jeg har det maskeantal, som jeg havde på foden før i glat strik, fordi nu strikker jeg jo kun med én tråd, det betyder her, der er elasticiteten større. Hvis jeg så glemte at tage ind til de masker, jeg skulle have ellers rundt omkring på foden, så vil den her hæl her blive alt for stor. Årsagen til, at jeg så strikker et stykke med glat, inden jeg går i gang med hælen, cirka 1 cm, og slutter med cirka 1 cm glat, det er altså for, at båndet her over, det skal være med til at hjælpe til, at sokken den er let at få på foden, fordi jacquard-sokker kan godt være rigtig svære at få på foden, og hvis du som jeg har en høj vrist, så kan det være endnu sværere, fordi at der ikke er noget elasticitet, og lige præcis på det her stykke her på foden, nu viser jeg det her på den her sokkeblokker her, hvis du måler rundt om hælen og op over din ankel her, så det her stykke her, hvor du er bredest, der skal der altså være plads, ellers så kan du ikke få foden på. Når jeg så er færdig med at strikke hælen her, så strikker jeg jo lige et par centimeter, eller en lille centimeter på omgang igen, bare med glat, og så tager jeg ud, og så går jeg i gang med at strikke min fod igen, eller benet er det jo. Og så vil du lægge mærke til, at nu strikker jeg mønstret hele vejen rundt, og det gik ikke helt op, så her ved omgang start, jeg strikker Magic Loop, så her ved omgang start, og på den anden halvdel herover, der har den 2 masker i den lille af, for ellers så gik det simpelthen ikke op. Og jeg vil ikke tage ind, for jeg ved, at jeg har en lidt bred læg. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg har taget lidt mere ud til læg her på vejen op, sådan så at den sidder godt på min læg, uden at være for stram, men også uden at glide ned. Så jeg har taget 1, 2, 3 masker mere ud her på hver side, og det giver mig de her 3 masker her, det giver mig sådan lige 2 cm mere om lægen. Og så da jeg var færdig med det, så lagde jeg lige de der 3 masker, de 3 nye masker her, dem tog jeg ud af regnskabet, og så tog jeg igen ind til det antal masker, jeg skulle have, plus de 3 masker på hver side, altså plus 6 masker, og så har jeg strikket et par omgang rib, og lukket af med en elastisk løs aflukning her, sådan så de ikke sidder og strammer. Hvis du nu har en smal læg, så skal du ikke tage ud overhovedet, og du skal ikke lukke af med en løs aflukning. Det er jo kun fordi, jeg har en enorm bred læg, og jeg er bred her om foden, så jeg vil gerne have, at det ikke sidder og strammer. Så det er den første sok her, der er klar. Og nu er jeg ved at strikke sok nummer 2. Og så lovede jeg jo at vise det der med dominansen. Og jeg strikker med den lille af som dominans. Og dominans, det er altså den her, der ligger her forrest på fingeren, tættest på knogen, tættest på hjertet. Og det hedder forrest på fingeren, fordi det led, du har heroppe, det er første led, andet led, tredje led. Sådan noget lignende, ikke? Første led, andet led, tredje led. Sådan der. Og det er derfor, at man kalder det her forrest på fingeren. Og det herude, det er bagved, og det her, du holder bundfarven. Strikker du nu med en tråd i hver hånd? Det er der nemlig flere, der har spurgt efter. Hvad nu, hvis jeg strikker med en tråd i hver hånd, ligesom mange amerikanerne gør? Så er dominansen den, du har herovre i venstre hånd. Med mindre, at du strikker venstre håndstrik og strikker den anden vej rundt, for gør du det, så er du nødt til at bytte om på det hele her, og så strikker du den her vej rundt, og så vil det jo naturligvis være den, der er i højre hånd, der er dominanten. Men stadigvæk, når du strikker herover i højre hånd og har det hele liggende herover, så er det stadigvæk gældende, at forrest på fingeren, det er altså den her tættest på knogen, tættest på hjertet. Så jeg håber, du kunne bruge den her video her om lige at freestyle et par jacquard-sokker ud fra en gammel, kendt opskrift. Rigtig god strikkelyst. Vi strikkes ved. Hej hej.